Prøv at se her, prøv at se her. Hvad er det? Så skraber han bare noget bly af pinden, eller hvad? Åh, det er vildt, det der. Det kan godt gå galt, jo. Jeg tror lige, vi træder et par meter tilbage. Ja, sådan der. Super. Yes, godt. Hej med dig. Glædelig sommer og alt det pjat der. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbærs, min kanal. Velkommen til. Nu regner jeg. Jeg er ude at køre, og det er jeg af en årsag. Det er fordi, jeg skal mødes med to andre YouTubere. De har noget friluftsliv-agtigt et eller andet til fælles på en eller anden måde. Den ene, han kan godt lide at bevæge sig i naturen, og ham, den anden, han kan bare godt lide at kampere og kampistning i naturen. Jeg kan bare godt lide andre YouTubers. Jeg har ikke helt den samme hobby, som de har, tror jeg, men uanset hvad. Det er nogle søde mennesker, det er det, det drejer sig om. Nu skal vi se, skal vi dreje? Nej, det skal vi ikke. Jeg skal først dreje om 6 kilometer. God bil. Spad. Så jeg skal ud og mødes med to andre YouTuber ude i sådan et shelter, bålhytte-agtigt et eller andet. Så jeg kommer til at stinke rigtig lækkert af bål. Det skal nok blive godt. Vi ses derude, der regner i hvert fald med. Og så bliver det bare rigtig godt. Vi ses vi derude. Ja, ja, ja. Forresten, ja, vi har fået besked om at tage noget forskelligt. Noget med hver især. Eller det var mig, der fik den tosse idé. At skal vi mødes, så kan vi lige så godt få noget æ. Og når man nu skal alligevel have noget æ, så kan vi lige så godt lave det på bål. Og når man lige så godt kan lave det på bål, så skal vi have noget æ. Så jeg besluttede mig for, hvad tager folk med? Jamen, der var en, han stjal straks ideen om pølser. Og det er sjovt, det er altid pølser med ham. Og det var jeg sådan set, det er jeg, vi har stjålet. Eller også, at vi har sagt, en pakke oksekø eller sådan et eller andet, ikke? Det er så med, at jeg tager kartoffelsalat med, og så ved de, så er der så nogle andre ting, jeg sagde, som jeg har taget med, som de ikke kender noget til. Men jeg ved heller ikke, om det bliver aktuelt. Men nu har jeg i hvert fald taget det med. Men nu tager vi ud og hygger os. Vi tager ud og får noget at spise. Vi tager ud og mødes med de her to andre banditter. Så skal det nok blive godt. Vi ses derude. Vi ses senere. Halløjsa! Jeg er landet herude på shelterhytten. Eller, ej, ikke ovenpå. Men lige her. Der. Den er lige der. Og der er faktisk tre af dem. Og prøv lige at se, der står der. Det er Rune. Ji. Hej på Rune. Og så har Rune fortalt mig en masse ting om, hvordan det er at lave sådan noget shelter her. Og så har jeg glemt alt om, at jeg kom, og jeg skulle have filmet og sådan noget. Fordi det er altid spændende at møde nye mennesker. Det er bare interessant, og især når de har noget, man ikke selv er vant til at rode med. Det her er ikke noget, jeg roder med til daglig, fordi jeg er bange for alle de der mugger. De kommer efter mig. Så insekter og mig og natur, det bliver aldrig, jeg tror aldrig, vi bliver sådan her. Men der føler jeg lidt, at Rune, han er faktisk lidt i sit S her. Rune, han har både optændingspinden, og jeg ved snart ikke hvad. Han har så noget der, og så noget her, og så pinden dernede, og brejer derovre, og en grillstarter. Nej, han har ikke en grillstarter. Prøv at se her. Hvad er det? Så skraber han bare noget bly af pinden, eller hvad? Det er vildt, det der. Det kan godt gå galt, jo. Jeg tror lige, vi træder et par meter tilbage. Men vi skal have gang i det der. Og gæt lige, hvem der er kommer for sent. Så er det gang i skidtet, der. Så bruger man bare sådan 6 meter, der her. Ja, den vil da ikke helt samarbejde, den der. Så for satan. Så skal vi have nogle små pinde på, eller sådan noget. Jeg ved ikke. Men det gætter jeg i hvert fald på. Det er mit bedste bud. Flammer er bare fede. Ja, hvis det ikke lykkes, så har vi en lejner. Ja, lige præcis. Så skal jeg lige flytte mig, fordi der sidder jeg lige i de der røgsignaler. Så kan vi ikke skrive til Christian. Men yes, Christian, han kommer selvfølgelig for sent, fordi han er en rigtig YouTuber. Der er ikke, altså rigtige YouTuber, de kommer bare for sent, det gør de bare. Og det er Christian, det er han bare lige, jeg ved ikke lige, hvad der gik galt for ham, men han har et eller andet Google bippet det op for ham i går, da han sad og kiggede på det, og forsøgte at regne det ud og sådan noget. Vi er i gang, vi prøver at se, om vi kan starte et bål, starte noget ild, og så vil vi lave noget mad. Jeg har taget noget med, Rune har taget noget med, og så kommer Christian også med noget. Så det skal nok blive godt. Det skal nok blive mad i en eller anden forstand. Nu får vi se, hvad der sker. Ja, det kan jeg lige godt sige med det samme. Den her derovre, han har været... den der her der. Han har været dygtig. Han har fået gang i bål. Yeah, han er faktisk lidt sej. Altså, jeg havde godt regnet med, at han kunne, fordi han har erfaring med det. Men altså, ros, det skal man alligevel have en gang imellem. Det tager man ikke skade af. Man får ikke ondt af det nogen steder. Og det gør heller ikke ondt på mig. Men det gør det mug der. Kommer til at klø som bare pokker. Vil I se bål? Jamen, det må jeg. Okay, I får lov at se bålet. Så
som det der bare gnitrer og gnitrer derude af det der lille bål der. Jeg nåede også lige at få dronen ned, inden vandet det kom. Der kom lige en ordentlig sådan, tss, og der kommer stadigvæk lidt nu. Så jeg er lidt spændt på at se, om, hvor meget held vi har med bål. Skal vi tage de der pinde og lægge ind i tørvejr måske? Det kunne godt være en god idé, Brian. Det synes jeg faktisk var en god idé, du kom med der. Tak skal du have, tak skal du have. Så de ikke bare bliver våde. Men altså, jeg kan ikke gøre det her med én hånd. Så kommer vi ikke langt. Ja, okay. Åh, okay. Det er det, vi kalder erfaring, ikke? Erfaring. Erfaring bliver man bare rigere og klogere. Ja, pas på hovedet. Det er så ulempe ved kasket, ikke? Ja. Åh, helvede, det gør nilleren alt, når man mører sådan en pinde der. Og der er oven købt søm i de her pinde her. Pas lige på det. Det kunne man lige knalde hovedet ind i og få det meget dårligere. Sådan ustabilt dårligt. Jamen har jeg fået en masse blå mærker. Åh, fedt nok. Altså, det var ironisk ment, ikke? bare lige tilfælde, at man ikke fangte det, så. Det var altså ironisk ment. Prøv lige at se, hvem der er kommet. Så han kom, Christian. Det var ham, vi ventede på. Det var ham, der havde maden. Det var ham, der... Ah, okay, det havde han så ikke, men altså... Det skulle bare lyde, som om han var vigtig, ikke? Jeg er så sød. Får ham til at lyde mere, end han er. Han er ikke særlig stor. Se. Han er sådan en lille bitte dreng. Prøv at se, hvor lille han er. Han kan være mellem mine fingre. Du. Så han er slet ikke så stor, som han går og gør sig til. Okay, han har faktisk noget vigtigt. En vigtig del af foden. Men altså, spare ribs, det kunne vi godt have nøjes med. Det kunne vi godt nøjes med. Men Christian, han kom med pølser. Hvordan jeg gav alle Rune spare ribs? Husk at spare lortet væk. Nå ja, hvad skal Rune så have? Ja, så skal jeg bare have... Ej, jeg vil gerne... Kan vi ikke bytte eller sådan noget? Kaffe junkien her. Ja. Nu er der bare en masse rod i, hva'? Kunne I se det? Så er det så meningen at det have... Brænder, ja. Nå, som der bare står fast, eller? Der bare står fast her. Og så resten på her. Så kan man stille gryder og whatever. Og så står der altså her et køkken her, ikke? Så sådan en der med en marmonet på, som bliver skåret til, som passer her ned i denne her. Så det her stykke, det bliver ligesom skærebræt og afsætter bord. Jeg kan lige så godt bare melde mig ud af klubben, ikke også? Fordi det der outdoor shit, der, det er bare ikke mig. Jeg sætter mig ind, og så gemmer jeg mig i stedet for. Fordi de der to, der, de snakker simpelthen bare for at holde sig vågen. Det er jeg sikker på. Det er den eneste årsag til, de gør det. Det er jeg helt sikker på. Jeg skal bare sikre mig ikke sat mig oven i en kævle. Jeg har ikke lyst til at finde en bag. Det er det hårdt ved mig. I blandt de der outdoors survivals. Det er sødt for mig. Mig. Altid mig. Som Christian sagde sidste gang, det er nu kullet er helt perfekt. Prøv at se, hvor perfekt det er. Det er så fint. Men hvad kom der så? Så kom der væge igen. Vi er ikke heldige. Se, Christian han vlogger. Yeah. Vi vlogger hinanden. Yeah. Du. Brian, har nogensinde nogen, der har sagt til dig, at du er syg? Ja, det er der. Det er der nogen, der har sagt. Det var sådan, at det regnede lidt før, ikke også? Nu regner det bare ekstra meget lige nu. Og så har vi lavet et lille telt. Vi har lavet et telt til grillen. Det er faktisk lidt sødt. Telt til grillen! vi passer på ilden så godt vi kan. Det bliver spændende at se, om vi overhovedet kan grille noget, når regnen kommer sådan og er så træls. Og tørrer hele... Nej, det er solen. Christian siger, at jeg må ikke filme ham, så jeg skal bruge mit eget kamera. Jeg vil bare filme ham helt vildt meget, men det må jeg åbenbart ikke. Så kan jeg fandme bare lade være. Hvis det skal være med dem på, kan der bare selv. Rune, du har glemt at lukke din rue i bilen. Ja, det ved jeg. Det var for at få luft ind. Okay, men jeg tænkte regn og sådan noget. Er det du bare glad ved at få ind? Nej. Nej. Så er det meget afslappet. Nordjyder, jeg siger dig. Lige ned og hente sodavand og kartoffelsnask her ned i køretøjet. Det kan godt være, at vi lige skal have den squeeze fremad. Fordi... Tada! Og jeg flyttede mig oven i køret over for den busk derovre for at ligesom tænke... Så får jeg lige noget bagagerum, så kan jeg lige komme ind i bagagerum. Men nej. Så nemt skal det ikke være, Brian. Nej. Og det forstår jeg så udmærket også godt. Så vi gør bare lige sådan her. Nu skal jeg her. Hvis du holder et godt sted, ikke? Hvor der er sådan lige så meget en skråning, så skulle det her gerne kunne lade sig gøre. Hernede, der har vi en kobling. Og en speeder og en bremse. Og nu prøver vi simpelthen at koble ud. Vi ruller. Ruller ikke så meget. Det kan jeg ikke. Nå.
Der er to valgmuligheder. Start bilen op, eller... Nej, ved I hvad? Vi gør sgu sådan her i stedet for. Så ved vi ikke, om det her det går galt. Det finder vi ud af lige om lidt. Vi ruller. Vi ruller lige lidt mere. Sådan der. Se, så kan vi komme ind i måsen, uden at få våde blade i nakken. Ja, det var noget mærkeligt noget. Jeg ved det godt. Kender I det? Med at man får noget at spise, og så glemmer man helt at vlogge, fordi snakken den bare kører, og det bare går så godt. Men den eneste her, der faktisk har været rigtig god til at gøre noget, det der med at optage også. Ham der. Drone op, og video op, og timelap på kødet, og... Ah, man for helvede, man. Så er der sådan en, der er sådan herinde et eller andet sted. Herinde, derinde, ikke? Der er der sådan lidt amatøragtig over en. Ved man godt, man er sammen med en pro. Ja, det ved man godt. Ham der er slet ikke optaget. Men mad, man, den var god. Maden er god, og det gik I selvfølgelig bare glip af, ikke? Også det er egentlig faktisk det, jeg vil sige. Vi har spist. Det har stået der, og vi har hygget os. Nå, hvad fik I så spist? Jamen, vi fik pølser, vi fik spare ribs, og vi fik kartoffelsalat, og vi fik brød. Og nu er bare med det, og nu går jeg og fiser helt vildt. Nej, det er ikke noget nyt. Det er vist ikke madens skyld. Nej, det er vist ikke madens skyld. Det er bare mig. Det er, når jeg er bedst. Og så har Christian Drastrup besluttet sig for at starte op i bålet igen. Han mener åbenbart, at vi skal grille noget mere. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal grille, men... Men altså, Brian, hvad hedder det? Skovens mand, Rune, han skal jo være herude hele natten. Så kan det ikke kunne, at vi... Sådan et udbrændt bål står tilbage. Nej, vi skal jo sørge for, at der er noget varme til ham, så han ikke fryser. Ja. Ja. Men det har faktisk været mega hyggeligt. Vi har fået nogle gode snakke. Vi har fået snakket lidt om YouTube, og vi har fået snakket lidt om framehastighed og... opløsningsforskelle og redigeringsprogrammer. Og det er lige præcis det her, jeg godt kan lide med at stikke hovedet sammen med andre mennesker, det er, at vi får snakket om den ting, vi har til fælles, som jo er YouTube og det, vi gør i. Ja. Nu vil jeg kigge på Christian Drastrup, han starter det bål op igen, og så... hold da op. Har I set, hvad klokken er? Jeg er på 6. 10-6. Klar 6. Og jeg har en lille buff derhjemme, så det var ikke længe. Det var ikke længe. Yes, folkens, vi har været herude. Og klokken er nu ved at være kørt hjem 10, sådan så jeg kan komme hjem til en bedre bruf. Og så det vil jeg vil gerne have lov at sige tusind tak for dag, Rune. Tak for mad. Ja, rigtig lige måde. Det var dejligt. Det var det var hyggeligt. Det skal vi gøre igen. Absolut. Og hvis ikke, så ses vi igen til Holst, det gør? Det gør vi. Kanon. Helt fed. Christian, din dejlige dreng. Kan du opføre dig ordentligt? Tusind tak, fordi jeg gerne måtte være med. Jamen, i lige måde... Skal jeg kigge på dig eller kameraet? Du lige... Sådan der, så kan du lige holde øje med mig. Så kan jeg kigge på dig, og så kan jeg kigge. Ja, og det er bare pissevarende, det er bare pissevarende. Er det nok? Jeg tror. Har du billedet? Jeg tror, vi har billedet. Tak for det. Jeg var all shaking. Så tusind tak, fordi at, I gad at se med her. Tusind tak til de her for nogle gode foyer. De her der. Og så jeg, den der vendte næsen hjemover. Selv tak, det var lige det, jeg kunne præve. Det var tallerkener, det var også, ikke? Nej, ja, tallerkener, ja. Ja. Jamen, jeg er ikke sådan meget til det der. Altså, de ville have sagt, at vi skulle have spist af bark og alt muligt. Det er helt mærkeligt. Så jeg tænkte, nej, vi spiser af tallerkener. Så bliver det lidt kære, ja, men det er okay. Det går nok. Men det var flot anrettet. Ja, lige præcis. Det var godt anrettet. Det var du dygtig til. Det var jeg faktisk dygtig til. Tusind tak for dag. Kom godt hjem. Det vil jeg gøre. Moin. Hej, hej. Ses. Det har været hyggeligt at være sammen med drengeren. Ja, det har været hyggeligt sammen med drengeren, det har det sgu været. Jeg er på vej hjem til min hund, og jeg har tænkt lidt på, om jeg ikke skulle lukke den her, eller lukke den der. Det vidste jeg ikke rigtigt. Men jeg tænker sådan lige, at jeg vil tage en konklusion sammen med, og så sige, det er altså bare hyggelige gutter. Det synes jeg dele nemlig er. Jeg synes faktisk, de har været ud over al forventning begge to. Men det vidste jeg også godt med Christian. Christian er jo en flink fyr i forvejen, så altså... Det kan ikke gå galt sådan noget, det kan det jo ikke. Hvad det Rune, han har været en flinkere fyr også. Så jeg smider selvfølgelig begge kanaler, så der kan I gå ind og klikke på deres kanaler, hvis I har lyst til at se mere til dem. Det her, det var mig. Det er midt i min sommerferie. Det er skønt at være mig. Jeg vil bare sige, at det her, det skal nok blive godt. For jeg regner med, at jeg skal se dem igen. Det gør jeg 100%. Og jeg skal i hvert fald også se dem igen til Holst Grillfest. Så mit navn er Brian. Det her er den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Og hold den flyvende, og jeg ønsker dig en god sommer. Og hvis du ikke har haft en god sommer, så ønsker jeg en god sommer. Hvis du har haft en god sommer, så fortsat god sommer. Vi ses muligvis senere i sommerferien, og hvis ikke, så ses vi gudhjemme på den anden side af sommerferien. Hold dig munter, og hold den flyvende. Vuh!